I dag der er det altså Say Sky Cup Run, som er 15 gange 1000 meter. Det er så heldigvis lavet som et relay. Så vi er tre personer, der skal løbe 5 gange 1000 meter, og man kører det altså bare på skift. Jeg har ikke prøvet det før, men jeg er blevet inviteret, og jeg har altså sagt ja til at tage det af. Først skal vi så lige have pakket en taske. Næsestrips, kameraer, skifttøj, race-sko, Vaporfly 3, lidt vaseline. Og selvfølgelig mine nøgler, så jeg kan komme ind igen. Og min astma. Ikke at jeg tænker, at vi får brug for den, men bare sådan med. Og et pulsbælte. Det må vi heller ikke glemme. Og så er vi faktisk klar. Og som I kan se derhenne, så står Christine faktisk og gør sig klar, fordi Christine skal også med derind. Så det er meget hyggeligt. Og så tager vi ud og spiser bagefter. Det er jo også bare fedt. Jeg har næsten glemt, at jeg skal have nogle koffeinpiller med og en proteinbar til efter. Koffeinpillerne, dem har jeg altid taget, og de giver... Føler jeg, eller i hvert fald bilder jeg mig selv ind, et ekstra kick. Jeg har altid gjort det, så det fortsætter jeg altså med at gøre. Jeg startede med at tage 3, det gør jeg ikke længere. Nu tager jeg altså kun 2. Så ja, det er 3 kapsler, det er 300 mg koffein. Det var også sådan lige overkanten, synes jeg. Så jeg tager 2 stykker, og svarer det ikke nogenlunde til en Red Bull eller deromkring. Det tror jeg faktisk, det gør. Så og så slipper man for alt det viske i maven. Så det skal også lige have pakket selvfølgelig. Så har vi hoppet afsted på cyklerne, og klokken den er 4:15. Race start er 18:30, men der er også lige noget race briefing inden, kunne jeg se. Det er nok i forhold til, at den her skiftezone, hvor man skal overdrage stafetten, den er sådan lidt kaotisk, så jeg tænker lige, at de prøver at klarlægge lidt regler med, at man fx står ude i siden og sådan noget, men det finder vi ud af, når vi kommer derind. Nu skal vi ind til Sankt Jørgens Sø. Det er derinde omkring, vi skal løbe. Som flagene flot indikerer, så er der altså en del vind. Det er jo selvfølgelig ikke helt optimalt, men det må gå simpelthen. Som I kan se bag mig, så er målportalet og startområdet, det er altså heroppe. Og så vidt jeg kan se, så de tidligere år, der har det været nede den vej derovre. Og jeg tror simpelthen, det er fordi, der er mere plads. Jeg er ikke helt sikker i det, jeg siger, for jeg har som sagt ikke været her. Jeg synes bare, jeg har set på billeder, at det ikke var her, men det ser fint ud. Jeg håber, der er godt med plads. Det er der i hvert fald ikke, men man kan altid krydse fingre for lidt mere. Som I nok kan se, så er jeg altså skiftet til en craft trøje, og det er simpelthen fordi, at det er nogle Katrine har fået sponsoreret, som vi skal løbe i. Så den er jeg også blevet påduttet, så det er derfor, jeg skifter. Så har jeg fået sådan nogle sportsmagneter til at sætte startnummeret på. Og jeg vil sige, at jeg er ikke solgt. Jeg synes faktisk, de er meget mere besværlige at få startnummer på, end de der helt almindelige, man lige kan, ja, hvad hedder de, nåle der. Ja, jeg er ikke helt solgt i de der sportsmagneter endnu, men nu må vi se. Så er holdet simpelthen fuldtallige. Christian er også dukket op, og det kan nok ses på trøjen, ikke? Det er også sådan her. Det er simpelthen holdet Team Speedy Gonzales, og jeg har ikke haft noget at skulle have sagt i forhold til navnet. Så jeg måske valgt noget andet, men det er altså det hold, jeg er på. Jeg er lige hoppet en lille tur på Circle K. Jeg vil sige, jeg kan godt mærke, at nervøsiteten har ramt en lille smule. Så ja, jeg hopper lige på toilettet, og så er vi altså klar. Så er opvarmningen simpelthen startet. Så er ikke så lang tid til startskuddet, det går, så det kunne være, at jeg skulle... begyndt at gøre det samme, kan man sige. Christian, han har jo lige sagt noget ikke så godt til mig. Og det er, at jeg skal have stafetten. Den er tung. Jeg skal have stafetten til sidst. Det vil sige, at jeg skal huske, at jeg skal altså over den sidste, altså over tidstager stedet. For ellers så får vi altså ikke en endelig tid. Men med min hukommelse, så kan jeg godt forestille mig, at jeg bare stopper her. Men jeg prøver at huske det. Så er der altså ved at være race briefing. Det er rigtig mange. Jeg tror, det er rekord. På 600 mand og kvinder, og hvad der ellers hører til. Folk, der ikke har været der før, vil jeg i hvert fald først og fremmest sige velkommen til. Jeg vil også sige rigtig mange gange velkommen til de folk, der har været. Så er der altså 45 sekunder til starten, den går, og jeg hopper ud på den anden side, egentlig bare sådan, så jeg lige kan filme det. Så jeg går lige lidt længere herned, går herover, så kan I få det fuld gas fra start af. Røj! Så er starten simpelthen gået.
Så er der FIFA! Go, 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 go! Ja, så er starten simpelthen gået, og nu skal jeg ind i skiftezonen og stå klar. Jeg har tredje tur, så jeg har lige en 6 minutter eller sådan noget endnu, før det går helt amok. Kom så, Katrine! Kom så, kom så! Kom så, Christian, det sidste! Kom så, Katrine! Stærkt løbet. Stærkt. Kom så! Katrine er sted! Skide godt, det er sådan, det skal være! Det skal svige! Ind til side, ind til side! Stærkt! Stærkt, mand! Er det Sparta? Jonas, sidste tur! Kom så, Jonas! Hvad siger vi? Hvad synes vi? Effortmæssigt, der har vi været helt i top. Ja, det har vi. Vi er kommet ind som... vi ved det ikke lige helt endnu. Vi håber træer. Måske. Tiden vil vise. Vi mangler lige Katrine, hun har det pepsen, vi skal op og aflevere, og så skal vi have noget at drikke. Så laver vi lige en status, og jeg har også taget en masse video heroppe på. Ja, der kommer hun, Katrine. Katrine, kom herned. Vi skal også lave en udtalelse fra Katrine. Katrine, hvad synes du? Du er fucking hård. Men vi er enige om, du gav det 100%, ikke? Jeg gav mig at kaste op i munden 3 gange på sidste gang. Hold det for dig selv. Du er en god hotdogs. Christian, tak for det. Nu skal vi op, aflevere stafetten, have noget at drikke, og så skal vi ind og se, hvad nummer vi er. Jeg fejrer det med en øl. Yeah. Oh, ja, vi fejrer også Katrine i dag. Go team, tak for indsatsen. Spille Gonzales. Gonzales, mig her. Nu er vi altså på vej op til præmieoverrækkelsen, og vi har desværre ikke vundet. Vi fik en fin tredje plads. Sidst, men ikke mindst, så var vi med til sidst. Reo team, vi kæmpede lystigt. Fik desværre en tredje plads. Tillykke! Og så havde vi med 2 minutters forskel. Der fik vi bagsværs mænd på en anden plads. Men dagens hurtigste hold, det blå hold, der har stået og prikket mig på skulderen i 30 minutter. Ja, drengene derovre. Værsgo, dagens hurtigste her hold. Sådan! Sådan der, drenge. I tiden 46.03. Shit. 15 kilometer. Det er stærkt løbet. Ja, en flot tredje plads, og jeg trackede tiderne per omgang, så hvis vi smider et billede af her, så kan I se, hvad de har lægget i. Og man kan sige, at de lægger lige en my hurtigere end mit 5 km tempo. I hvert fald goal pace, ikke, som er 3.06. Man kan sige, sidst jeg løb en 5 km, der var det 3.10, jeg løb. Så super, super tilfreds, super god træning. Jeg ved ikke lige helt, hvor filmen den knækker, fordi jeg burde kunne løbe dem lige lidt hurtigere. Jeg havde regnet med, hvis alt gik godt, foden ikke driller. Der har været ingenting med foden, det har været så lækkert. Jeg havde regnet med 2.50 deromkring, fordi igen, det er kun 1000 meter. Jeg burde kunne lægge dernede 3.50, 3.45 måske endda, hvis virkelig der skal brændes igennem. Også fordi jeg har kæmpe lang pause, ikke? Jeg ved ikke helt, om det er en fordel eller om det er en ulempe. Uanset hvad, så er jeg super godt tilfreds, alt taget i betragtning, super god træning. Men det, jeg var ved at sige med det, hvor filmen knækker, det i forhold til, at min puls er ikke helt høj. Altså, vi er ikke helt oppe i max, så jeg ved ikke lige, men kroppen, den kunne ikke mere. Så den fik alt, hvad den havde, og jeg er glad. Så nu skal vi ud og have lidt mad. Jeg tror, den står på burgere. Hvis damerne vel og mærke har fundet et sted, hvor vi skal spise, fordi at vi har en burgerpi derovre. Jeg havde jo spurgt, om vi ikke kunne spise en pizza, fordi jeg har ikke lyst til sådan en burger, men... Så må jeg bare drikke en stor øl, så kan det være, at burgeren også ryger lidt ned. Nu har jeg simpelthen stoppet de hurtigste drenge. Og jeg bliver nødt til lige at se, hvad der er nede i gaveposen. Say Sky gavekort. Say Sky gavekort? Ja, ja. Nå, 300? Ja, det var meget sport. 500 på... Ej, lad være. Hold nu op. I bliver begavet. Det her ved jeg ikke, hvad der er i, faktisk. Pure power rør. Flasker. Flasker? Drikkedunk? Nå, så er der snacks. Hvad er det? Må jeg lige se, hvad det er? Nå, det er Praxacondi Pro. Det er rigtig merch, det er, I har fået, ja. Ja, det er det. Nå, tillykke med det i hvert fald. Prøv at se, hvor heldig jeg er. Jeg skal simpelthen med de to søde piger her ud at spise. Jeg føler jo næsten, jeg er i himlen.
Godt nok, så skal vi have burger. Det har jeg sagt. Jeg er ikke så meget til burger, ikke når jeg har racet. Det er som om, jeg ikke rigtig kan få det ned. Det eneste, jeg kan få ned, det er pizza. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg bilder mig selv ind, men det er sådan, når jeg kan mærke, når jeg tænker på pizza, så er sådan, ja, det kan jeg godt spise. Og når jeg tænker på sådan en burger, sådan hakket oksekød. Nej, det har jeg sgu egentlig ikke lyst til. Men super lækker træning. Det var nok mere en træning end et race, vil jeg sige. Man kan sige, jeg har så også haft en lille smule nedtrapning. For det var ikke helt meget, jeg fik løbet sidste uge. Men foden har det fint, så det er... Nu skal jeg nok snart lade være med at snakke om den. Men det er også vigtigt for mig, at I kommer med hele vejen. De synes, det er lidt sjovt, at snakke med mig. Så jeg kan snakke med mig selv hele vejen ned til jer og burgerstedet. Men tusind tak, fordi I så med. Og der kommer selvfølgelig også en video mere fra i dag, som er race-videoen. Alle 5 kilometer er simpelthen optaget. Og der kommer selvfølgelig også overlays på. Så glæder jeg til den video. Den tror jeg bliver super fed, og så kan I også se, hvor hurtigt jeg løber. Jeg glæder mig selv til at se den.